juble på verdens ende i den koldeste påske i mands minde. I den dårligste marts i årvis. Det er østenvind, det er iskold, det er dagsfrost visse steder. Is på grenens spids i Strandsøen derude. Og der er næsten ikke noget fugletræk. Det er røvsygt her på Grenen Fuglestation, hvor der er en birder på morgenops. På et tidspunkt så jeg havørn og duehø og fiskeørn samtidig, og det blev det bedste. Dertil 600 gråsisken, fjeldvåge, sildemåger, snitsbue, ja, så er det slut. Vi håber, det bliver bedre i påsken næste år, men ellers så bliver det jo maj og juni, der skal spille sig op. I må have det godt. God påske fra Rolf Christensen fra Grenen Fuglestation. Hej hej.